Kære Bankagerskole, ved I hvorfor at man opfandt sylt? Hvor det kan holde sig i længere tid. Lige præcis fordi at mad skulle kunne holde sig længe. Remoulade. I en remoulade der findes syltede ting. I supermarkedet der kan man købe en forproduceret remoulade, men man kan også sagtens selv lave sin egen remoulade. Tror I kan smage forskel på de to ting? Ja. Det håber jeg. Klar, parat, smag! Min holdning er helt klart, at vi skal have madkundskab på som prøvefag i skolerne. Det er et af de få fag, hvor man virkelig kan lære og lege og være kreativ på en gang. Hvilken remoulade er fra supermarkedet, og hvilken er hjemmelavet? Den første, det var nok fra supermarkedet, og den anden, det var hjemmelavet. Korrekt, mand. Sådan. Nu har I prøvet at spise en hjemmelavet remoulade, men kunne I forestille jer, at der var andre krydderier eller ting, man kunne komme ind i remoulade? Jeg vil nok prøve at komme til. Kanel. Det er faktisk ikke en dårlig idé. Alle krydderier i verden. Alle Du vil putte alle krydderier. Hvor er det på chili? Så er jeg glad. Jeg tror ikke, Det kan kun gøre remouladen bedre.